Jeg laver fransk flet. Det kalder vi den her type rørflet. Jeg står og fletter smalle strenge af lianer, for det er det er, det her materiale. Og det er mit arbejde til daglig her. Det er tidskrævende, og det er egentlig ganske let at lære. Men det tager en frygtelig tid, og man skal have en enorm tålmodighed for at flette det her. Det har jeg så lige præcis med det her. Jeg synes simpelthen, det er sådan noget skønt arbejde. Så det er, ja, jeg står bare og nyder at flette den ene stol efter den anden af det her. Sådan et sæde her, det tager 1,5 dag, tror jeg, for mig at flette sådan et stolesæde. Ja. Så man så hjem og strikker bagefter, når man har flettet? Det kan man godt gøre, ja. Kan man godt det? Det kan man godt. Ja, det gør jeg også. Jeg strikker også, ja. Så det er ligesom at væve. Så for mig så er det sådan nærmest meditativt at stå og lave fransk flet, fordi at det er sådan et håndværk, jeg sådan falder ind i. Man behøver ikke at tænke til det til sidst. Så man kan bare sådan, stå i sine egne tanker hele dagen og stå og flette. Ja, jeg kan godt lide det.